Hej, det er Ditte, og nu er jeg nede hos Katrine igen sammen med Cassidy på hendes anden Equicoach-session. Så I kan lige sige hej. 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 Står det godt klar? Ja, vores plan er i dag, at der skal vi prøve at ride, mens skærmen er tændt. Vi har faktisk haft nogle rigtig gode træninger siden sidste gang. Vi har trænet 5 gange, tror jeg. Måske 6 gange i går. Det er lige deromkring. Og det startede med at gå rigtig fint, synes jeg, da vi havde ro på, og skærmen stod sådan nede i barrieren, som I så sidste gang. Der var han egentlig sådan, han var faktisk rigtig cool, og han slappede af. Jeg havde ikke nogen momenter, hvor han sådan smuttede fuldstændig. Så i går så fik jeg lavet sådan en fin lille opsats til fjernsynet, hvor jeg kunne sætte det op på barrieren. Det vil sige, at det kom måske 1,5 meter højere op. Og faktisk alene det gjorde, så blev han utryg i situationen igen. Så jeg er spændt på at se i dag, nu vi prøver at træne sammen med Ditte, hvor fjernsynet står på en anden måde. Og se, hvordan han reagerer i forhold til, at han blev så god sidste gang med det, og så en lille ende kan gøre, at han alligevel bliver lidt forskrækket igen. Så det er planen, det er det, vi skal i dag. Fedt, det er også godt, at du er med i projektet. Det er super glad for. Mm. Ja, vi snakker sådan om, hvorfor jeg synes, det er interessant, det her projekt. Og det er jo, fordi jeg har, Cassidy er enormt følsom, og vi har snakket sådan frem og tilbage om, hvordan kan vi få ham mere afslappet, når vi er til stævne, hvordan kan vi få ham til at, altså i bund og grund have det bedre i virkeligheden. Og selvfølgelig handler det om, at man gerne vil gøre det godt på banen, men vi kan ikke gøre det godt på banen, før at han slapper af, at han har det godt. Og når han stresser op, og han er bange for ting, så har han det bare ikke særlig godt. Så det handler om, at vi skal prøve at se, om vi gør ham tryg ved situationen, og få ham til at slappe af og bare nyde at være til stævnen. Mm, så er det sådan, det der er hovedmålet ved det. Alright, så går vi i gang. Jeg har spurgt Cassidy, hvad det var, der skete i går med hensyn til skærmene, da den kom op og stod på barrieren. Og det, han beskriver, er, at han reagerer på niveauforskellen tydeligvis, og det gør en forskel for ham, fordi den kommer op over hovedet på ham, eller den kommer ikke op over hovedet, men han kan få en følelse af, nej, jeg er bange for at falde ned. Og så opsnapper han også et andet menneske, der står inde i ridehallen, som tænker præcis det samme. Og det ved Katrine, det vil være. Mona var meget bange for, at den skærm ville falde ned. Og det må hun ikke være, fordi han er så sensitiv, så han opsnapper alt. Ja. Det vil sige, når vi går derind i dag, jamen, så kan vi få nogle hjælpere til at holde den skærm, så ingen nogensinde derinde kan tænke, den kunne falde ned. Han skal bare se, at den lige har sat den fast. I har boldet den fast? Den er boldet fast, eller den er ikke boldet fast. Den står på sådan en plade, som holder fast i benene på fjernsynet. Så den kan simpelthen ikke falde ned. Så vi går derind med den mavefornemmelse af, altså slap af, der sker ikke en skid. Alright. Katrine, det han siger i forhold til... Jeg skal lige have madpakke med, mor. Det han siger i forhold til tv-skærmene er generelt, at han... Fordi jeg spørger ham jo så, hvorfor er det, du ikke har fattet, at der ikke kommer noget ud af de der skærme og fanger dig en gang for alle. Og så siger han, jamen, jeg bryder mig bare ikke om noget, der kommer pludseligt. Noget, der kan tage mig på bagparten. Altså den dårligst fungerende side, han viser mig, han bliver bekymret for, det er hans højre... Powerpart. Okay. Det er hans dårligst, eller han er bekymret for den i hvert fald. Okay. Nej, ikke noget, der er dårligst hos ham, men du forstår, hvad jeg mener. Ja. Og Jo, og det han beskriver er, fordi jeg spørger ham, hvorfor er det, du ikke har tillid til, at Katrine har dig? For på en eller anden måde, så kunne jeg godt ønske mig, at han tænker, at hvis der kommer noget bevares, så skulle du nok reagere på det. Det første er altså, at jeg snart pas på det. Så sker ikke noget fejl, men han, I har lidt det dilemma, at han jo på sin vis er din baby, men samtidig passer han jo lige så meget på dig. Ja, det ved han ikke. Og det gør han i den situation. Ja. Så derfor så har vi det dilemma. Og det jeg tænker, det er, at lige giver dig en øvelse i forhold til, hvordan I egentlig lukker verden ude omkring jer. Mm. Et øjeblik. Vi er i gang nu, og Katrine hun sidder på Cassidy. Jeg har lovet, som jeg sagde, at jeg vil være højere end TV'et. Okay, det var selvfølgelig helt tåbeligt, man ikke kan se den der device, vi har lavet. Den er boldet fast, så den kan ikke falde nogen steder. Og jeg står på en stol, så jeg er højere end TV'et. Og den er lige nu skærmet af med tæppe over hele skærmen. Jeg har givet Katrine en mental øvelse, eller en visualiseringsøvelse, hvor hun skal... lukke hele verden ude og kun koncentrere sig om ham. Så vi prøver lige at snyde ham visuelt, eller gøre hans verden mindre. Indskræk energien, kan man sige, omkring ham. Så man kan forklare det på den måde. Ja, du er dygtig, dreng. Det er så flot. Super godt, Cassidy.
Vi har næsten en skærm, der næsten fremme, og jeg tænker også på et tidspunkt, der måske, at jeg skruer lidt op for lyden, når vi er i gang. Vi står nu med en skærm uden tæppe på overhovedet, og vi er igen kun få minutter inde i den her session. Du er da bare jordens dygtigste dreng. Og Katrine, hun fortalte lige før, for jeg spurgte, hvad filen de to, de gjorde før i tiden. Altså, om man kan ride ham igennem den her angst, og hun sagde, nej, det kan man ikke. Og de vil forberede sig til DM. Også. Så det er bare super godt. Han skal selvfølgelig ikke gå og være anspændt og være nervøs for noget som helst. Katrine, mærker du en forskel nu? Ja, nu er det gået forbi dig. Ja da. Det er så fint. Og jeg ingen reaktion. Og det jeg gjorde, det var, at jeg stillede mig ned for barrieren på en fri skærm igen, som så er kommet højere op i niveau, for at Cassidy, han kunne mærke, at det er sjovt, han er så han er så utrolig påvirkelig i forhold til energi. Så når han mærker, at jeg er fuldstændig ligeglad, jeg ved, at den der skærm falder ikke nogen steder, jamen så opsnapper han så også den samme energi. Nå ja, han gik forbi, det er troligt. Nej, men det er også det, han bliver ved mig. Frem for at smutte. Hvordan vil du opleve, at han smuttede? Det var nede den anden. Nå, okay, fysisk smutter. Det er så fint. Ja, og det er jo så efter hvad? 5 minutter? Det er genialt, at vi spørger Cassidy. Utrolig interessant, han er så sensitiv. Så han reagerer på, hvad man føler i maven, ikke? Altså mavefornemmelsen. Så tag det stille og roligt i dag. Og vi har også lyd kørende i dag med en lille smule klapsalve, og det kan godt være, at vi lige skal prøve at provokere det lidt til at skrue lidt op for lyden her lige om lidt. Og se om ikke det går fint nok. Flot, Cassidy. Så dygtig, Cassidy. Det kører bare. Sådan. Ingen problemer overhovedet. Totalt afslappet, altså. Og jeg står så langt væk fra skærmen nu, så jeg kan ikke afværge ham mere eller gribe noget, hvis det falder ned. Det, der er meget spændende lige nu, er, at nu har vi fået en ny video med mere klapsalve. Og nu er der også en hund, der fiser rundt efter Cassidy. Så det er meget god træning i, at man har fuldstændig ro på. Og som jeg sagde til dig, Katrine, jamen den roen er afhængig af, det er faktisk din mavefornemmelse. Så længe du er rolig, og jeg hele tiden beskriver, hvad der sker, jamen så er Cassidy også rolig. Og skruer gradvist op for TV'et. Godt, skat. Ja, det er du. Cassidy, han spurgte faktisk på et tidspunkt, om de klappede af ham ind i TV'et. Hvordan synes du, det gik i dag? Jamen altså, det startede ud sådan spændt, ligesom i går, hvor han ikke sådan rigtig var ved mig, og han blev ved med sådan at race lidt. Det er det, hvis jeg først skruede op for den. Men nu kunne jeg ride forbi, og jeg kunne holde ham i arbejde. Altså i går kunne jeg slet ikke, hvor det slukke skærmen til sidst, ikke? Fordi han simpelthen løb ind og ikke rigtig være ved mig. Han er stadig spændt, og jeg kan se, at han åbner munden lidt og sådan noget, lidt utrygt, men altså, han bliver ved mig, han lytter, og han prøver virkelig på sådan at forstå, ikke? Holder ham selvfølgelig også bare afslappet. Så selvom han spænder, og man kan se, at han stresser lidt, så bliver han rigtig fin ved mig, og det synes jeg er mega positivt, ikke? Fedt. Det er fantastisk.